Ja, gruppekrat, ja, sådan. Ej, Annabella, lad være med det. Kanon. Bye, bye. Og det er sommermad. Nej, det er godt det her. Det er bare hyggeligt, det der med. Jeg lige vil til dig, morfar. Meget med dig. Ja, det er i hvert fald. Ja. Det er mega nederen, de har lavet om. Der er nogen, der... Ja, det har vi. Det har jeg sagt til ham. Der er nogen, der ligger en pølse derovre på. Også hele systemet med sammen. Du kan ikke få første pølse, vel? Jamen, jeg sagde det der med skud. Jeg sagde det der med skud. Ja, så er det det. Og det... Det burde da være en god forretning, det der med sammen. Jamen, det var noget med politiet for fanden. Det er politiet, der var blandt, fordi der var en idiot, der skød ind i røven. Ja, men bare det der system med at samle point. Ja. Hvis du vil købe et eller andet. Ja, du kunne bare have fjernet og sådan noget der. Det må det have vidst tage ud. I kunne bare have fjernet alle tingene med afgeværk. Så bare holde det. Men ham er jeg ved for at det er noget stort, og det skal jeg lige. Nej. Ja. Ja. Det var en fredag aften. Det er en fed fredag, der var en. Jeg skudt en bil ind i røven på en. Så fik vi lige. Fordi der er en idiot, der skyder en havl. Ja, men det er forfærdeligt. Han kan ødelægge for alle de andre, ikke? Jo. Ham er det. Det er en, der har skudt en i numsen. Ja, så derfor kan vi ikke få så glad. Så bliver det hele lavet om. Hvor fanden er Amalie hen? Ja, hun er der. Det er helt op nu. Hold da kæft. Det var da spændende. Det var da helt enormt. Men du kan godt se det tårn derovre, det er sgu noget højere end det her. Ja. Det er 40 meter. Ja, 50. 50? Ja, altså ja, du står op på 40 meter. Meter, ja. Så står vi deroppe på 40 meter. Hold da kæft. Det var sgu da lækkert det her. Ja, det var okay. Ja. Det er afslappet. Jeg kan lige se, hvad fanden der er farligt i det. Jeg skulle ikke regne, det gik så hurtigt opad. Og det går faktisk stærkere, end jeg har regnet med. Ja. Men også det, du ikke skulle spændes fast med en sikkerhedssele, ikke? Ja. Men når vi nu skal ned igen, så tager det jo en helvedes tid. Fordi så er det kun 2 gangen, ikke? Jo. Se, nu er vi helt op. Ja. Ja, nu er vi helt op. Næsten. Nej, vi er helt op nu. Er vi ikke? Nej. Nå. Du er helt op lige om lidt. Nå. Jeg skal fortælle dig, når du er helt oppe. Det er Nu. Nu når vi kommer her, ja. Jeg kigger på den der ring der kører på. Ja. Så hænger vi her. Ja, der kommer vi til at hænge et stykke tid, fordi nu svømmer de 2 dernede. Jeg skal bare se, om jeg kunne spotte de andre. Det kunne være meget sjovt, at man lige kunne spotte dem derovre. Ja. Det er vel en del. Jeg ved du hvad, vi har kun kørt i et minut.
Ja, vi har ikke engang kørt 2. Ja, ja, vi har kørt 2 minutter nu. Ja, det er flot, altså ude over skoven også. Men også ned over der. Så var med ikke nok at prøve rutsjebanen her i dag. Hun kan da huske sin gang, hun var opprøvet 25 gange. Men der var også færre mennesker. Vi kunne prøve turene lidt mere hurtigt. Jo, men det var det, hun spurgte jo. Så sagde jeg, bare gå i krig, siger jeg så. Jeg har betalt, ikke? Nå, der er også en lille kørebane herovre. Ja, det er den der. Nej, der er en lille en også for endnu mindre børn. Nå ja, på den anden side af græshoppen. Yes. Ja, det er rigtigt, ja. Ja, der kører vi 2. Fordi nu bliver vi læsset af. Allerede? Ja. Vi har fået en tur rundt. Vi har kørt 2 gange rundt. Ja. Og så får vi ikke mere. Nej, men det synes jeg også. Det vil jeg godt klage over. Ja. Ja, nu skal du huske, nu har han jo en opgave, han skal undersøge. Ja. Nå. Ja, men han skal også ud, hvor vi andre stod. Prøv baghen. En mod 3 gange kan han gøre. Thank you.